Nala, rolig, rolig. Skider han ikke? Ja, Niklas, prøv at kigge her med hunden. Prøv at se Søløve, det kan godt lide det. Jeg synes, det er sjovt. Ja, hvad siger du? Hvad hedder sådan en lille hund? Altså, jeg tænker på type. Det er Dansk Skovhund, og så Kavalerken Charles. Ja. Han er rolig. Hvad gør den hund? Er det den? Er det der er ved den hund? Nej, må det godt, tror jeg. Du må slet ikke holde tid lige nu. Nej, hvorfor ikke? Det er nogen, Den er hurtig. der lige gik på Søløve. Ikke også? Ja. Men nej, men Det må man altså sådan sige til. Sådan som om hun vil knuppe sig op. Og se lige den store. Det er jeg godt nok overrasket over. Der er heller ikke nogen, der har troet på mig. Nu er det dokumenteret. Jeg snakker med mig. Jeg synes, det lille hund er sjovt. Den er bare helt vildt kær, den der side i også. Ja, nej. Prøv at se, man kan bagben. Jeg ved ikke bagbenene. Halen. Den krummer sig sådan helt sammen. Ja, det tror jeg. Ja, du er så dygtig. Ja, det var godt. Helt samlet til i hovedet der.